Dagens Danmark. Goddag til velkommen til Døgnkiosk. Åben. Lukket. Lukket som i Gislossen. Abdok. VOAB. Tommele. KAF. FFG 8210. Hvad var det, vi sagde? Hvad var det der? VOAB. Meget ude af kontrol og op ad bakke. PTRO. Petro. Bitte små børn, der er vildt optur. Back in business. Back on Petro. Men op ad bakke. Opbak. Ja, det er godt alt. Hey, og back in Petro. Døgnåben kiosk. Lukket. Ja, åben. Lukket. 3, 2, 1. Jeg stiller tilbage til stationen. Nu. Skifter. Og Roger. Over. Fedora and out. And out.